Vi skal nu måle radioaktive partikler i luften i vores fysiklokale. Det gør vi med en datalogger. Det vi gør er, at vi sætter vores måler til ved at sætte vores stik ind i en gang, som hedder DIG1. Så tænder vi heroppe og bruger så vores lille pind til at komme til at bruge skærmen. Nu skal den lige starte op. Det vi så gør er at gå ind i sensorer og sensor setup og venter. Så går vi ud i DIG1, fordi det er den indgang, vi har brugt, og tager rullegardinet og vælger radioaktiv sensor. Radioaktivitetssensor. Og trykker OK. Så vil vi have en graf, så vi kan se lidt bedre. Og for at få vores observationer, trykker vi på play eller start. Den loader. Nu går den så i gang med at optælle, hvor mange radioaktive partikler der er i luften for hvert 10. sekund. Hernede kan I følge med i, hvor lang tid vi har brugt. Efter 50 sekunder har vi nok observationer, og derfor så trykker vi på stop og går derefter ind i vores X og Y for at finde ud af, hvor mange partikler der fløj forbi for hver 10. sekund. Her kan I se, for de første 10 var der 5, for de næste 10 var der 3, de næste 10 var der 6, de næste 10 var der 7, og i de sidste 10 var der kun 1. Det regner vi så gennemsnit af med vores lommeregner. Tænder den. Og så plusser vi bare alle tallene. 5 plus 3 plus 6 plus 7 plus 1. Enter. Det dividerer vi så med 5. For at få, hvor mange der var i gennemsnit hver 10. sekund. Og der får vi så 4,4. Hej hej.